Det her det er øvelsen 100 sving om dagen. Jeg har fået inspiration til den her øvelse fra Hank Haney. Øvelsen går helt enkelt ud på at lave 100 sving om dagen uden bold. Så uanset hvad du ellers laver, så laver du også 100 sving om dagen uden bold. Du må selv bestemme, hvad du slår med, hvor du gør det henne, indendørs og udendørs, og i hvilket tempo du gør det. Så når jeg gør det, så gør jeg det sådan ganske langsomt til at starte ud på. Så kunne det være sådan noget helt slow motion, noget med lige at begynde at få en fornemmelse af, hvordan det egentlig lige er, jeg godt kunne tænke mig at bevæge køllen rundt igennem. Og så efterhånden, som jeg er kommet lidt i gang, jamen, så begynder jeg at sætte mere fart på. Der var lidt balanceudfordringer der, så kunne det være, at jeg lige skulle have lidt fokus på det. Og så efterhånden, så når jeg op til noget, der er fuld tempo. Og så kører jeg bare på. Og som du kan se, så kan man gøre det alle mulige forskellige steder. Og så kan man se, at man kan være lige så heldig med udsigten, som jeg har været i dag. God fornøjelse.